mange noobs i et bane, gør. Så er det godt, at lige har sådan en noob-klasse, som man lige kan tage frem og så bare åbne dem alle sammen. Lol. Ja, nu har jeg i hvert fald købt den der IED-ting. Ja. Så skal vi prøve, om vi kan få nakket dem her igen. Yeah, hvis vi kan Det er, komme ind. Sådan det er der. det faktisk. Det er det bedste map. Det er en god map. Det er en fucking god map. Ja. Okay, nu kører jeg AK-12. Jeg har den der... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det hedder en Vector CRB. Den er god. Ja, og jeg har den der IED. Hvor skal man egentlig lægge den der IED hen, for den bliver lagt godt? På jorden. Ja. Nej, på en væg. På en væg, det er det bedste sted. På en væg i stedet for. Ja, Hvorfor? fordi så har folk svært ved at undgå den. Nå. Fordi efter patchen, så kan man lægge sådan, hvis den er oppe i loftet, og så må man bare lægge sig ned, så dør man ikke af den, og hvis den ligger på jorden, så kan man bare hoppe, og så dør man heller ikke af den. Så det er bedst at lægge den på en væg. Det har jeg lige gjort. Så må vi se, om jeg lige kommer til at slå til. Jeg ved ikke, om man kan undgå den på en væg, men Jeg fik en. jeg har ikke fået nogen som helst skade. Jeg tror, jeg fik en. Har du ikke fået en kill til nu? Nej, Jeg ligger på førstepladsen. Ja. Så fedt at optage det her også. Jeg har IMS, jeg har IMS. Hallo? Jeg har IMS. Altså, du kører bare ind med de streaks der. det er sgu da lækkert der. Ej, så dør jeg en faggot. Ja, en faggot lige frem. Jeg får kæmpe flag. Nej, så dør jeg også. Fuck lort. Det stinker sådan temmelig meget, det der. Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled. Ej, en faggot, mand. Jeg skal supporte midten. De er altså mod midten. Midten. Enemy SATCOM spotted. Hvor er I der? Boss kill. Ikke bounce. Du ved nok, boss kill. Det er sjovt. Nej, det var ikke sjovt. Nu døde jeg. Ja. Nej, du dør. Jeg dør. Hvorfor? Ej, jeg har jo ikke aimbot. Hvad sker der for mig, mand? Siger det, de har aimbot eller hvad? Ja, det siger jeg har aimbot. Nå, så har jeg ikke set chatten. Har du sluppet fra, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Prøv lige at skrive noget. Se. Nå, okay. Jo, de har ikke skrevet noget. Sådan, ikke sådan, hvad jeg kan se. Hvorfor bliver jeg beskyldt for aimbot? Spiller ikke noget godt. Det er jo det gør, men ja. Du er ikke beskyldt for aimbot, for helvede. Der er ikke nogen, der skriver til dig. Jeg spiller det. Jeg går fuldstændig ham. De kan ikke gøre noget ved det. Jeg ved ikke, hvad ham betyder. Jeg ved, hvad det betyder skinke, men... Jeg tror ikke, det er det, jeg mener. Jo, det jeg mener. Jeg går fuldstændig skinke. Fuck. Det var noget, man siger, når man er gamer og spiller kort. Okay. Så siger man bare, jeg går fuldstændig ham, altså. Men det vil jeg så begynde på glædeligt. Glædeligt begynde på at sige ham. Det er også en dejlig ting på de ting på det skinke. Altså, Ja. skinke er fandme lækkert. Jeg er på Chemstrike. Jeg kunne næsten have fået... Nej, jeg kunne ikke få triple kill, men der var også en masse mennesker, så dræbte jeg en af dem, og så tænkte jeg, ja! Yeah! Og så døde jeg ligesom. Nej, hvor fanden var han? Nå, Wow, jeg går ham. At Det var da helt utroligt. du går hjem. What the fuck? Lag. Ja, jeg fik også noget lag der. Ej, så døde jeg. En af faggot. Det er træls. Du er det der. Det var træls. Jeg går 22-4. Mærkeligt at gå sådan et mærkeligt tal. Hvorfor går du tal? Jeg forstår det ikke. Ja. Ja, jeg fik ham der. Eller, jeg fik assist. Nej. Enemy care package incoming. What? Hvor fanden skulle han fra? Nå, der. Så var det over. Nej, så kan for helvede det der med at ramme. Ej, sådan nogle noobs, man. Okay, nu går det bare dårligt for mig. SATCOM spotted. Du skal ikke brokke, du ligger på førstepladsen. Jamen, det går stadigvæk dårligt for mig.
De kommer hele tiden bagfra. Jeg burde nok ikke lidt mere bagfra. Der igen! De kommer faktisk meget bagfra. Fuck. Pas på en hund der. What the fuck? Ej. Det var når man ikke... Det er det der med at være opmærksomhed på spillet. Ej, så døde jeg igen. Det går dårligt nu. Jeg skal lave sådan en montage med det her videoklip her, hvor du bare hele tiden siger, ej, så døde jeg igen, ej, så døde jeg igen, ej, så døde jeg igen. Jeg kom død 10 gange i en døde jeg fag. igen. Ej, igen død, så jeg. Fuck it, man, så døde jeg. What? De fik nogle fagsen der. Okay. Haha. Så kan du lige knife i røven, kan du ja. SATCOM ready. What? Nej, de ligger jo bare nede på jorden, så dumme ud. Jeg nakker lige en hund. Fedt. Eller ikke, ja, det er jo, som man ser på det. Og så kommer der en hund og nakker mig. Det er det, siger. Hunden, det er sådan nogle faggots. De er faktisk til meget faggot spillere. Nej! Så kom der en anden faggot. Min hund. Du siger meget faggot. Jeg kan godt læse i faggot. Jeg synes, de er mongolsk. Dem, der spiller det her. Jeg elsker noget til det der. Mongolsk. Ja. Det var bare midten og hoppe rundt. Skide mig. Ham. Så skal du lige have blevet der for helvede. Nej, jeg var død, hvis jeg var blevet der. Ej, så var der en faggot der, som jeg ikke har set. Jeg stod bare og kiggede på mere, mand. Er det kæmpe strike, der kommer ind der, eller? Nej. Nå, okay. Det er ikke, det er bare sådan en mærkelig lyd, der gør sådan. Jeg kommer og dræber alle sammen. Ja, jeg får kæmpe strike lige om lidt. Gør du det? Ja. Så skal du ikke brokke dig, det går dårligt. Hvorfor kan den hund bare komme op i fjerset, nu man kan nå at gøre en Ej, fucking skid? så vandt vi. Så vandt vi, så brokker du dig over det. Jamen, jeg vil gerne have kæmpe strike. Ja, okay. Så må det bare være lidt hurtigere. Prøv at se der. Nå, det er der får det. Oj. Nice. Very nice. Jeg døde ikke der, det så man ikke. Det er sådan okay spillet, synes jeg selv, som jeg gjorde. Det er okay. Altså, selvfølgelig er jeg spillet i det. Vi ses, folkens.